Vil du også gerne have, at din hund bliver en god familiehund? Måske har du allerede gået på et hold, men synes ikke, at du har lært så meget. Det kan jeg egentlig godt forstå, for lad os for eksempel sige, at du har været til hvalpetræning over 7 lørdage, hvor der var 7 andre hvalpe. Som jeg ser det, kan der være 3 primære årsager til, at du har brug for mere end det. Nummer 1. Der var ikke nok tid til, at du kunne få hjælp til det, som du stod med. 2. Instruktøren havde ikke mulighed for at dække alle emner, som der kunne være brug for. 3. Du har mere eller mindre glemt de øvelser, du lærte til hvalpetræning, og synes derfor ikke rigtigt, det virker på din hund, der nu er blevet teenager. Alt afhængig af, hvor din hund er i sin udvikling, kan der være forskellige udfordringer, og du har brug for let at kunne finde brugbare redskaber, der kan hjælpe dig med den udfordring, som du oplever lige nu. Måske var det overhovedet ikke et problem at gå i snor med din hvalp, men nu hvor den er blevet ældre, er det blevet noget sværere. Tænk, hvis du for eksempel kunne få din hvalp til at nappe mindre ved at lære at aktivere den anderledes. Og tænk, hvis du kunne fjerne din hunds uønskede adfærd ved at lære den noget andet. I Hundeklubben Online kan du 24/7 få svar på stort set alt om hund, uanset om du har en hvalp, en ung hund eller en hund, der laver udfald på gåturen. Du får adgang til et unikt univers med ekspertviden fra dyrlæge, ernæringsterapeut, fysioterapeuter og ikke mindst adfærdsbehandlere og trænere. Alt sammen formidlet på en let og forståelig måde. Du får kort sagt redskaber til en lettere hverdag med din hund, med færre frustrationer og med mindre skældud, og med muligheden for at række ud, når det er svært. Jeg håber, vi ses i klubben, og jeg glæder mig til at hjælpe dig med at få en glad, tryg og lydig familiehund.